FIFA 21 er lige rundt om hjørnet. Yep. Og jeg tror næsten, at det her podcast er ude, sådan nærmest nogenlunde, nej, lige et par timer efter måske. Ja. Så her uploader min første FIFA 21 video. Oh wow. Og så begynder hypen stille og roligt stige, fordi jeg har fået spillet før tid. Mm. Big up mig, eller big up mig, EA. Ja. YouTuber. Jeg kender EA. Jeg får ting i hovedrøv. Nej, jeg gør ikke. Jo. Nej, jeg gør ikke. Okay. Men ja, jeg har fået FIFA 21 før tid, hvilket giver mulighed for at kreere lidt content. Mm. Og det glæder jeg mig utrolig meget til. Kommer til at fyre content ud sådan, fra nu af og forhåbentlig, ja, 10 måneder frem måske, hvis man lige kan få en slutrunde med. Ja, med FIFA-hypen. Ja. Mm. Et FIFA, hvor man på forhånd ikke tænker, der er ikke tilføjet sådan et stort nyt game mode. De har måske gjort lidt mere ud af Volta, som jeg ser utrolig meget frem til. Ja, det er rigtigt, ja. Men man kan spille online der. Jeg vil også sige, at Volta føles nok kommer til at føles som en ny game mode. Fordi altså, jeg tror, jeg snakker for rigtig mange, når jeg siger, at jeg ikke rørt Volta i FIFA 20. Og det var også, da EA lavede en fejl sidste år, at de simpelthen bare sagde, et mode, vi baserer ud fra inspiration fra FIFA Street, der kan du ikke lave skills i. Mm. True. Men det kan du så i år. I år der kan du lave så mange skills, du vil. Mm. Det er ikke FIFA Street tempo, det er FIFA 19 tempo, til dem, der har spillet det. Okay, fair. Så du kan lave så mange skill moves, du vil, i Volta skill i point til os. Ja, selvfølgelig. Og det er noget, jeg kommer til at chille med. Altså, vi kan spille 5v5, hvilket rent faktisk er fedt, fordi så afhænger vi ikke, for eksempel Pro Clubs, hvor du uploadede den anden dag, hvor der var et klip, jeg lige præcis tænker på nu, hvor vores venstreback, han bare kigger på ham. Ja. Og det er sådan en normal ting i Pro Clubs, det er, at dine bots, de bare, ja, de er en bot. Ja, literally. Sådan, i Volta, der kan du spille 5v5, 4v4, 3v3 og 2v2. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det tror jeg, man kan. Ja. Og man kan spille alle 5, det ved jeg ikke, eller 4. Det er rigtigt. Så styrer du alting selv. Det er skillbaseret. Mm. Det er hurtigt. Mm. Der er ikke så meget sådan, du kan ikke parkere bussen på en 5-mandsbane, for eksempel. Ja. Så det ser jeg utrolig meget frem til. Men ellers, jeg prøver at tænke, hvad der er nyt. Og der er vel ikke noget, som så er sådan helt, det skal jeg bare spille i løbet af hele FIFA. Altså jeg håber honestly bare, at det siger man selvfølgelig hvert år. Men jeg håber bare, det bliver godt. Hvad skal du egentlig have i FIFA? Ja, selvfølgelig skal jeg have det. Jeg har ikke engang forbestilt det endnu. Nej, okay, fair. Jeg er virkelig engang magtet. Og jeg er virkelig sådan, jeg sad og kiggede hinanden, og var sådan lidt, oh shit, der skulle kun sådan en uge til, eller sådan noget. Altså det er virkelig, virkelig tæt på release, faktisk. Ja, releaser vel den. Hvis du forbestiller, så er det den 6. Og hvis du køber i butikken, så er det den 9. Præcis. Og så er der early access fra torsdag, her den 1. tror jeg. Okay. Altså de der 10 timer, eller hvad? Ja, det starter allerede fra på torsdag. Oh shit, okay. Så, og vi optager faktisk tirsdag, og det kommer I til at finde ud af. Nej, det er selvfølgelig rigtig en god ting. Ja, true. Men ja, forventning FIFA 21. Ja, det ved jeg ikke. Altså jeg har virkelig sådan, jeg tror sådan, i både før FIFA 19 og før FIFA 20, der overvejede jeg at lave en video, der hed... jeg tror lige, jeg skulle nys. Sorry. Okay, jeg glæder mig til, at han skal til at hype det her op til. Og så holder vi sådan en dramatisk pause. Nå, okay, det er jo slet ikke derfor. Jeg sad bare sådan lidt... Nå, okay. Og det havde været sådan virkelig sådan, jeg skulle til at sige banger, men sådan et eller andet, det havde været et fedt ord, hvis du bare havde nyst ud af det hele. Ja, okay, fair. Og folk bare sidder sådan, hvis de nu var på Spotify og sådan noget, jo, hvad skete der lige? Ja, okay, nej, dog ikke. Men altså, ja, jeg sad virkelig overvejet at lave en video dengang, der hed sådan, derfor bliver FIFA 19 det bedste FIFA nogensinde. Det, FIFA, jeg siger lige nu, FIFA 21 bliver ikke det bedste nogensinde. Nå, okay, fair. Der er ikke noget, der overgår FIFA 17 og 13, føler jeg. 14. Nej, mener du det? De bedste er 12, 13, 14, 17. Ej, jeg synes ikke, der var så meget over 14. Det blev jo langsommere i forhold til 13. Jamen, det var det fede ved det. Ja, det blev langsommere. Altså, pace, at det ikke betyder lige så meget. Lige jeg havde i Barbo hele FIFA 14. Jamen, det var fordi han... I FIFA 14 var det jo hødstød. Du skulle legit bare smække den ind over. Jeg kørte lidt trekantbolde. Jeg havde også det der link med de brøgne til T2. Chelsea-linket. Ja, det er så også vildt. Ja. Hvor du bare kunne lægge eller trække ind i den. Ja, men det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, FIFA 14 er, jeg tror... Men der var meget hostet. Altså, det var meget hostet. 100%. Ja, 100%. Jeg tror, honestly, uden pis, jeg har spillet flere kampe alene i FIFA 14, end jeg har spillet kampe i alle FIFA'er. Altså, jeg er også med team i hvert fald. Ja, okay. Nogensinde. Hvis du lægger mine kampe fra 15, 16, 17, 18, 19, 20 sammen, overgår det ikke FIFA 14. Hvad lavede du FIFA 14? Spillede online enkeltkampe. Oh my god. Men jeg sidder også og kigger tilbage, når jeg går tilbage på mine accounts og sådan noget. Hvad lavede jeg? Ja, der var ikke præcis. Draft. Nej. Der var division, ikke. Men det var sådan en man har spillet det måske lidt alligevel. Altså divisioner, ja, men selv det var 8. Ja, men der var noget fedt dengang, de har fjernet af en eller anden grund. Turneringer? Ja, turneringer. Ja, det var det. Hvorfor det? Ja. De har også bragt lidt af det tilbage, har jeg lagt mærke til, ind i Rivals, i noget, der hedder Foot Friendlies. Ja, okay. Hvor du kan spille venskabskampe, og så sætter de sådan krav, for eksempel at spille med et sølhold. Ja, hvis okay. Hvis du så vinder, eller scorer mål, så låser du op for ting ind i kataloget, og hvis du scorer 10 mål, så kan det være, at du får en pakke eller sådan noget. Det synes jeg faktisk. Det synes jeg også er en fed problem, der bare vi nåede dertil.
hvis du bare kigger på Fall Guys og så videre, folk tryhard alle spil. Ja, ja, 100%. Så folk kommer også til at sidde og tryhard de her food friendlies. Ja, det er rigtigt. Ja. Men jeg håber personligt, sådan, hvis man tænker gameplay, at det bliver et spil, hvor du bliver belønnet for den offensive del. Mm. Ja, 100%. Og, altså fair nok, hvis du er en god defensiv spiller, men hvis du så ikke har fokus på din offensive del, så får du ikke noget ud af det. Ja, ja, præcis. Fordi i FIFA 20, der skulle du bare kunne forsvare. Ja, ja, det er rigtigt nok. Der var ikke så meget over det. Altså jeg håber virkelig bare, altså jeg håber bare, at det bliver, jeg siger ikke, at det skal være bedste spil of all time, jeg siger ikke, at det skal være sådan, at jeg sidder og spiller ligesom en kamp, som jeg gør i 14, jeg tror, jeg var på sådan 1500 kampe eller ja, sådan noget der. Ja, det kommer du ikke. 1500 kampe uden for Champions. Så du ikke podcast? Det er ærligt. Ja, det er faktisk jo. Vi skal gøre det her, altså vi skal gøre det hele podcast. Verdens bedste podcast, det er vel det. Men det er bare sådan lidt, jeg håber det mest bare, at det er et spil, hvor jeg rent faktisk har lyst til at spille det. Ja, 100%. Fordi det sådan har jeg ikke haft det med hverken 20, 19, 18, sidst det var virkelig FIFA 17. Hvor, yeah. hvor det var, jeg sad og kom hjem og tænkte, ej, jeg kan sgu godt lige åbne FIFA. Altså jeg ved ikke, du spillede ikke engang weekend, det gjorde du. Nej, præcis. Nej. Jeg havde, der var weekend ikke oveni, og der var en periode, hvor det startede fredag aften klokken 7, ja. Og sluttede søndag aften klokken 7. Ja. Det er 48 timer, og du skal spille 40 kampe. Ja, det er vanvittigt. Men jeg gjorde det. Ja. Den eneste weekend, jeg missede, den missede jeg ikke. Mm. Jeg fik en af mine daværende merch på det tidspunkt til at spille, da vi var i København for at se Champions League-finalen. Ja, okay. Det var den eneste weekend, jeg ikke selv spillede. Det er også vildt. Til og med sådan sidste weekend igen i sådan september eller august måske. Og det siger virkelig også bare sådan, altså, at det var bare faktisk, FIFA kun. Ja, det var faktisk et godt spil. Ja. Og når man kigger tilbage, jeg havde et fuld basic Premier League hold. Ja, det var det. Det var det, der var fedt. Og det, jeg tror honestly, det er noget af det, jeg savner allermest fra det gamle FIFA. Hvis vi lige kan tage den. Det er virkelig det der med, at i FIFA 13, mit hold, det var Eschwein op foran sammen med for eksempel en Royce eller sådan noget, ja, okay. Eller en den stil, eller man kunne køre Emenike og hvad fanden hed han, Adrian, nej ham der, den angriberen, ham der den brasilianske angriber, der var sindssygt hurtig også. Der var så mange brasilianske angriber. Ja, det var ham der fra Spartak Moskva, han havde et link jo med Emenike. Ja, det var ham, jeg havde Dumbia. Hvad? Var ikke Dumbia? Nej, ikke Dumbia, han var også vild. Ved... Hvad fanden var det, han hed ham angriberen? Det er der nogen, der ved ned i kommentaren. Yeah. Smid det lige. Men det der med, at du kunne bare have sådan et hold, og forsvaret, det hed bare David Luiz, og så Naldo, og Felipe Santana, eller sådan noget. Og så havde du Neuer på kassen, der bare tog alt, for han var mega cheap også dengang. Eller FIFA 14, hvor du bare havde, ja, Ibarbo og foran. Med Dumbia, Gervinho, ja, de tre, der alle sammen spillede i Roma. Jesus Christ, nogen, ja. Altså. Og det der med også, at Det jeg også var glad for, det var, at du kunne have, altså jeg havde nemlig et non-rare Bundesliga-hold. Ja, yeah, det er De Bruyne, han var non-rare. De Bruyne, og der var Draxler, og sådan nogle for eksempel. Draxler var god, ja. Han var så god. Og du, bare sådan, og du brugte den bare, og de var bare vilde. Altså jeg havde Akbunderhård, og hvis det var sølv, og han var sindssygt. Ja, det var også vildt. Det var specielt i FIFA 13, ja, det der med sølvkortene. Sølv, altså silver, Bra Silvers. Ja, præcis. Ja, hvad fanden var det? Ham den lille der. Hvad for noget? Der var Elton på den offensive. Ja, Elton, og der var Wellington Silva. Ja, højrekanten. Og nu kan jeg slet ikke huske en Kelvin fra Porto. Kelvin fra Porto med den der mohawk, eller hvad det var. Ja, præcis. Og angriberne var der også, der var Elkeson. Ja. Ja, der var mange. Jeg får det helt dårligt lige nu. Ej, jeg savner det. Jamen det er det, og det var sådan virkelig det der med, at du brugte spillere, der ikke burde være gode, men de var bare vilde. Men det var bare fordi, det ikke var bygget til at være competitive. Det var bygget for at have det sjovt, og jeg skal love for, at jeg havde det sjovt. Det var også det, det var virkelig det, jeg sad med. Det var ikke sådan, jeg sad og mødte et eller andet hold, der havde... Selvfølgelig kunne det godt blive flækket en gang imellem, som mødte en, der havde Ronaldo Team of the Year eller sådan noget. Men det var ikke sådan, jeg sad og tænkte, ej, jeg møder det fuld Team of the Year-hold, nu får jeg flæk. Det var sådan, jeg møder Team of the Year-hold, det skal nok blive en sjov kamp. Men tror du, det er noget med, at du også er vokset væk fra... Altså, du er blevet ældre, måske. Og vokse mere væk fra selve bare FIFA-delen. Så selv, hvis 100%. FIFA 13 nu. Ja, altså jeg tror også, at det er fordi, man bare er nostalgisk. Ja. Og du bare sådan kigger tilbage, fordi jeg har også haft min rage over FIFA 13 og 14. Jeg har helt sikkert sagt på et eller andet tidspunkt dengang, at FIFA 13 og 14 var de værste spillere for all time. Det kunne jeg godt. Og nu kigger jeg tilbage og tænker, wow, det var faktisk fucking fedt. Men når man kigger på 14, du kunne score hver angreb. Du skulle bare lægge den indover. Ja, det var det, der var det fede. Det var bare sjovt, for du altid kunne score. Ja. Jeg kan huske FIFA 15 langskud. Altså dem, der følte med i min fra skrot til slot. Om jeg havde Podolski, om jeg havde Hakan Calhanoglu. Lige med hvem jeg havde. Altså du kunne bare sparke for 30 meter. Det kan du gange at score for 20 meter nu. Nej, true. Så ja, FIFA 21, lige rundt om hjørnet. Det må gerne blive fedt. Det må bare gerne blive fedt. Jeg har jo selvfølgelig en forhåbning om, at det bliver sjovt for mig at kreere content i løbet af året. Om det gælder promos, som EA synes, jeg bevares. Der stepper de op hver eneste år. Ja. De fyrer promos ud, som var det Fortnite. Det er true. Men ellers, selvfølgelig gameplay, hvor jeg håber, at du kan blive belønnet for at skille og spille offensivt. Men ellers, contentmæssigt, der ved jeg nogenlunde, hvad jeg skal lave. Mm. Det er bare det klassiske, som jeg nogenlunde laver. Det bliver rewards, det bliver weekend league. Det bliver Stream Weekend League, det bliver draft, og så prøver at mixe det op i ny og næ. Hvad med dig? Det er jo, der er jo spændt. Pro Clubs.
tager du den, eller tager den ikke. Du uploader den anden dag. Ja. Jeg synes, videoen klarer sig godt. Jeg synes, videoen var god til at betragte, hvad du havde at arbejde med. Mm, tak. Men er det noget, hvor du tænker, det vil jeg gøre igen? Fordi til jer, der ikke ved det, den video, Kraus uploadede den anden dag, ja, den optog vi på dagen FIFA udkom. Ja. Det vil sige, det er altså over et år det siden, er, det er faktisk over et år siden, jeg optog den video. Det er over et år siden, det er lidt at videoen blev optaget. Ja. Så jeg ved ikke, om det var bare fordi, du tænkte, jeg gider sådan set ikke, og jamen, det er det, der er meget arbejde. Fordi jeg vil gerne, og jeg får det sygeste sådan, altså sådan boost af at lave det, fordi jeg synes, det er fucking sjovt. Og jeg elsker det der med, at jeg har videoen klar og bare viser jer den, og det er bare sådan, der er bare vildt respons. Jeg bare sådan, oh, wow, oh, det er fedt, fuck, hvor nice. Plus folk på YouTube tidligere også skal lide det. Altså bare den seneste random video, random Pro Clubs video, ja, sådan i marts måned, over 20.000 ja, visninger. Præcis. Det er jo mere end nærmest jeg får på nogle af mine videoer. Den har sådan 1.500 likes eller sådan noget. Altså sygt. Fuldstændig vanvittigt. Ja, det har blevet taget sindssygt godt imod den. Ja. Den var jeg også virkelig glad for. Altså der snakker vi sådan creme de la creme af Pro Clubs. Jamen den var så god. Så det er sådan, thank you, thank you. Det er glad for. Ja. Så ja, jeg savner virkelig sådan, altså jeg savner at lave det. Men altså nogle gange sidder man også bare og tænker, altså nogle gange føles det også som en ting, man skal. Ja, og sådan skal det jo overhovedet ikke være. Nej, det er nemlig det. Og det tror jeg heller ikke. Der er ikke nogen, der vil lægge presset, om det er os, eller om det er folk, der ser med på YouTube. Jeg tror ikke, der er nogen, der vil lægge presset i, når nu skal Kraus eller Pro Clubs, fordi nu er det den første i måneden, eller nej, det er præcis fire søndage siden, eller sådan noget. Nej, selvfølgelig ikke. Men altså, det er bare fordi, jeg sidder og har den forventning til mig selv. Og så sidder og siger, jeg burde lægge en Pro Clubs video op. Og så sådan lidt, det har jeg ikke lyst i dag. Og så sidder man der sådan, og ja, slår sig selv oven i hovedet. Ja, jeg håber i hvert fald, der kommer Pro Clubs. Det kunne være fedt. Altså jeg har ikke lyst til at sige, at jeg gør det, men eller jo, jeg har lyst til at sige, at jeg gør det. Ja. Men jeg gør det ikke. Du gør det ikke. Altså jeg siger ikke, at jeg gør det. Okay. Men måske gør jeg. Det må tiden vise. Ja. Ja. Jeg skal i hvert fald nok spille Pro Clubs, ja, med jer. Og ja, selvfølgelig skal vi spille Volta. Ja, ingen tvivl. Og de der. Ellers så tager jeg lidt, som det kommer sådan dag for dag. Ja. Især hvad EA de giver til mig, som jeg kan lægge ud af content. Mm. Og så tager vi den derfra, men det er også bare sådan, FIFA 20, det var så dårligt, men det kan jo ikke rigtig blive værre, så tænker jeg, hvor langsomt gameplay var. Nej, men det var det, jeg sagde med FIFA 19. Og så, når FIFA 19 var overstået, som sådan lidt, FIFA 19 var egentlig meget sjovt. Ja, altså jeg ville hellere, altså jeg havde FIFA 19, men jeg ville for mig hellere tage det any day of the week end FIFA 20. Ja, og når jeg kigger tilbage, jeg tror også, jeg var sådan lidt, FIFA 19, ja, jeg håber FIFA 20 er bedre. Men når jeg kigger tilbage, så spillede jeg næsten igen samtlige weekend leagues. Mm. Jeg tror næsten, jeg spillede alle, måske lige misset nogen sådan midtvejs igennem i FIFA 19, hvor jeg ikke sådan stoppede lidt før tid i FIFA 20. Ja, ja. Hypen døde før tid. Det var ikke FIFA 18, hvor den døde i januar. Ej, det var så også vildt. Ja, tak til Fortnite der. 18 døde. Men ja, jeg er spændt på, hvad FIFA 21 det giver, og jeg ser frem til det, men jeg tør ikke nu at sige, det bliver bedre end FIFA 1 eller andet. Jeg tør ikke at sige, tør du sige, det bliver bedre end FIFA 20? Ja. Det tør jeg også godt. Og jeg spiller betaen, og det er ikke altid så meget at sige. Men jeg tror, no joke, det bliver bedre end FIFA 20. Fordi der skal virkelig ikke meget til. Nej, det er det. Men om jeg kører i 10 måneder, 12 måneder, altså det hele år, det bliver svært at sige. Det kan jeg ikke love, men nu må vi se, hvad der sker med. Det håber jeg i hvert fald, fordi jeg er også på det punkt, hvor jeg også siger, at jeg håber også, at det bliver godt, FIFA 21. Jeg håber, at jeg får lyst at spille det, fordi så har jeg også lyst til at lave video med det. Det er jo det lige snart. Ja, det er det. Hvis man ikke kan lide spillet, så er det jo ikke fedt at lave video med det. Ja, det er jo ikke tilfældigt, at jeg bare sådan slet ikke har lavet FIFA 20 videoer. Nej, præcis. At all. Altså fordi, ja okay, jeg har mine jokes med, hey, jeg stopper lige pludselig midt af det hele. Men altså FIFA 20 har heller ikke hjulpet. Altså det er virkelig været sådan, at jeg har siddet og tænkt, jeg har overhovedet ikke lyst til at røre det spil nogensinde. Og det tror jeg ikke rigtig, at der er så mange, der kan brejde derfor. Nej.